blevet tid til noget kaffe. Du hoppede ikke på den, vel? Det var en bedre suppe, mand. Stille champ! Suppekokke, ubesejret, hele ved siden af! I am the best, og du har savnet på din vest! Ja! Yeah! Hvad fanden laver du? Ormen! Er du klar igen? Fuck nej, mand. Det er jo psykopat varmt, det suppe. Hej, Vilder. Tag noget suppe. Ikke lige nu. Ellers tak. Prøv, hvad fanden er det der? Det her, det er et Voigtlander Deluxe. Messing og mahogni, og så bliver det ikke bedre. Et fuldbur? Det er et kamera. Nå ja. Hvor har du det fra? Det er min fars. Ja, min mor hun har fået det deroppe på loftet. Ja, jeg må have glemt det, da han skred. Min mor hun har fået total rengøringsvanvid i øjeblikket. Hun vælter rundt og spytter og pusser og spytter og pusser. Jeg er fuldstændig fucked up. Men det her, det er fandme fedt. Prøv lige at stille jer derovre, så kan jeg tage et billede af. Også dig, Ibi. På plads, TNT. Ja, men... Hvis de er indianerne, ikke? De siger, at man kan tage nogen sjæl med et kamera. Altså ved at tage billeder af dem. Hallo! Indianer, de er snot dumme. Du herregud, det er stripbukker. Plads, TT. Kom nu, mand. Det er kamera, ikke? Altså, det er en kasse med et hul i. Og så sådan noget jodopløsning på en kobberplade, ikke? Ja, får det ikke et af de nye med kollodium, vel, Niels? Hvad siger du? Hvornår rejste din far? Det er vel 20 år siden. Og så er det sgu nok ikke kollodium. Men det er også noget lort med alt det der emulsion og så de våde plader. Stefan! 1, 2, 3, Sherry! Vent lige! Jeg stiller mig lige her ved siden af Stefan, så jeg ser rigtig slank ud. Hør på, jeg har da sådan en lille smule underlig. Men du har også helt grønne øjne. Seriøst, har jeg grønne øjne? Ja. Som du plejer. Nå, skal vi have noget suppe, eller? Stefan, er du klar? Nej, jeg er ikke lige sådan sulten. Nå. Ja, det skulle vi så vel også være første gang, hva'? Prøv at høre. Er de mere grønne, eller bare sådan normalt grønne? Nej,
Nej, for fanden, Lilla. Det er altså uden pis. Jeg har det weird. Det er ligesom, når man skal bøvse, og så kan man ikke. Og sådan har jeg haft det hele dagen. Det er altså ikke bare noget, jeg tror. Hvad er Steffen? Hvad sker der for ham? Sig mig engang, har dig og Steffen ved noget, eller hvad? Nej. Men han har jo fuldstændig tabt småkærne. Fuck. Hvad? Det er sgu da kameraet, mand. Prøv at høre, det har taget en sjæl. Han er blevet til en zombie. Nu giver du med det lort der. Stefan, vi skal nok få det ud. Stefan, kan du høre mig? Bare tag det roligt, ikke? Vi smadrer lortet. Slap af! Jeg går amok på dig, når du bliver ved med at hive i det der, for det gør mega ondt i min hånd. Hvad fanden er det, du laver? Jeg skal komme og tage nogle frække billeder i dig, ikke? Forbudt for børn. Stefan er sgu da bare tabt småkærne, ikke? Der er ikke nogen zombie. En zombie, det er en levende død, ikke? Så et eller andet. Hvad fanden ved jeg? Men du kan sgu da se, at det er nogen sjæl. Stram nu op, TT, ikke? Tag noget kaffe eller noget. Der er ikke noget galt. Jeg skal op til Ibi. Niels, det er en kæmpe fejltagelse, der. Det er det, jeg er sikker på. Hun æder dig eller et eller andet. Sådan. Så kører vi. Yes. Det er godt. Yes. Oh, ja. Det bliver super frækt, det her. Hvad laver du? Jeg tager bare nogle frække billeder af dig. Ja, så skal du vel også have et af mig. Det er mere romantisk, når man har et vejr. Det er da ikke til dig, fjollehovedet. Det skal sendes til aviserne. Dem her? Med paraply? Ja. Så jeg bliver opdaget og kommer til New York. New York? Ja. Som model og sanger. Bliver en stor stjerne. Helt dynen. Ja, du må også godt få et af dem. Så kan jeg skrive på det. See you in your dreams. Kys fra Ibi. Ej, skal jeg ikke hedde noget andet? Nej. Ja, Ibi er fint. Helt fint. Okay. Bare tage nogle flere. Du skal have en helt mappe. Ja, det er klart. Så gør vi. Sådan. Så gør vi. Yes. Hold op. Sådan. Yeah. Ja, det her det er så et af dem til mig, eller hvad? Nej, er du sindssyg? Det er til forsiden. Forsiden? Ja, det er klart. Hvad? Du sidder og kigger på mig hele tiden. Nej. Er det, fordi jeg er tyk? Hvad? Synes du, jeg er fed? Nej. Lidt fed? Nej. Du kan bare ikke lide at sige det, vel? Men det er derfor, ikke? Prøv, hvad snakker du om? Som om du ikke ved det. Du er fuldstændig ligesom Ibi. I skal bare have en kulisse, I kan læne jer op ad, når I skal sole jeres egoer. Og det er så blevet mig. Og tak skal du have for det, TT. Det lignede et venskab i rigtig lang tid. Men nu har jeg set, hvad der er inde under. Stefan for helvede. Ja, der er skygge bag kulissen, TT. Men det er I jo fuldstændig ligeglad med dig, Ibi. Hvordan jeg har det, så længe I kan måle op imod mig. Men det slutter nu! Jeg løber en tur. Stefan, han er altså... Den er helt galt med ham, Niller. Ja, Ibi, hun er også fuldstændig tabt småkærne. Man kommer op og tror, man skal tage lidt frække billeder, ikke? Forbudt for børn. Men så flyner hun totalt ud og skal være sanger og model, og jeg ved kraftedeme ikke. Det er kameraet. Åh, Gud, TT. Det er ikke kameraet, så fat det dog. Prøv at høre. Jeg er også træt af det kamera, hvad det gør ved Ibi, ikke? Men det der sjælepis, det kan du glemme. Så
Så lad os bare drikke noget te, ikke? Konrad, to te! Prøv at høre, hvad skete der lige der? Jeg bestiller te, Niels. Jeg drikker aldrig te, prøv jer. Jeg har mistet min sjæl. Har jeg godt nøgen? Køl nu ned, TT. Nej, Niels, for det må stoppe nu, bror. Det der, det kamera, det ødelægger os alle sammen. Og nu kan jeg ikke klare det længere. Hvad laver du? Du vejer jo et kilo. Det der, det er en Voigtlander Deluxe med messing og mahoni. Ingen kan smadre det der kamera. Stefan? Du har lige smadret min fars kamera. Stærk, mand! Okay. Super fucking stærk! Super fucking stærk, mand! Super fucking stærk! Okay, tak. Men undskyld. Nej, mand, nu er vi sgu da af med det der lort. Eller, ikke, Nilla? Jo. Fuck det, Stefan. Ibi, hun blev også helt underlig af det kamera der. Og som venner, der er det vigtige, at man tilgiver og stoler på hinanden. Lover I så at springe bagefter? Jo, selvfølgelig. Så kører vi. Snoren var vist lidt for lang. Umiddelbart ja. Vi ses, TT. Nu er det blevet tid til, at vi får noget kaffe. Yay! Så lige lidt da. Hvad er det med dig? Nå, jeg har bare været på avisen. Nå, kommer du i eller hvad? Næ. De siger, at mit ansigt er asymmetrisk. Det er alle ansigter sgu da. Det er det, man kalder personlighed, ikke? Men det går på avisen. Der er det susk. Niels, synes du, jeg har et tjusket ansigt? Nej, de har bare et dårligt smag. Ja, det synes jeg egentlig også. Hvis de har lyst til at være nogle overfladiske spasser, der kun tænker på det ydre, så er det mest synd for dem. Det er ynkeligt. Det er jo ingenting med sande værdier at gøre. Nej, for pokker. Det er jo det indeni, der tæller, ikke? Altså der er du også smuk, ikke? Altså, det synes vi. Det er derfor, vi holder af dig. Og så også fordi, at du knipper for penge. Altså, men på den gode måde jo, ikke? Prøv at høre, du er sgu da luder. Undskyld. Prøv at høre, er det ikke lige meget for fanden? Det er det der inde i, der tæller jo, ikke? Noget. Stefan? Kappedning? Hvad siger du? Så hvis du kan klare ydmygelsen. For nu? Nu. Det er jo psykopat varmt, det suppe. Det er nok også meget godt, at kameraet blev smadret. Hvorfor det? Ja, fordi det var jo heller ikke fedt med de der billeder og sådan. Nå, så du kunne heller ikke lide dem? Jo. Hvorfor sagde du ikke bare det? Ja. Som en røv stor ud? Nej. Er det derfor? Nej. Du synes måske, jeg er hængepatter eller hvad? Nej. Synes du, jeg så fed ud? Nej. Bare lidt fed? Nej, køl nu ned. Du kan selv køle ned, din store lort. Kvinder, mand. Hvad skal man gøre? Altså, du er simpelthen så hensynsløs nogle gange. Ja, stop lige op, ikke?